Så klokken lidt over 8. Der er havmor derude, så ligesom at være på en fiskekutter her. Så med, på den måde, den har sprunget mange episoder frem. Jeg er nået til 14. Men på den måde, den har sprang helt op til 17. Jeg ved ikke, hvordan, hvad der er sket. Jeg tror, jeg ligger og sover og så. Jeg er faldet i søvn, mens den har spillet måske. Så er man nået 14, men jeg kan ikke se, det er 10. 10 episoder, der mange, det er mange. Det når jeg ikke i dag, tror jeg. Fordi så skal jeg ikke lave andet. Men jeg kommer til at se mange af dem. Jeg prøver at sætte færdigt i dag og i morgen. Klokken 8 nu. Vi har nogle havmåger, der flyver rundt og skriger derude. Så jeg købte på Koldskov. Så lad os drikke noget, det er også mælk. Jeg kan også tage en portion og havregryn, kan vi også gøre. Jeg har købt den, ikke bare for bællemælken. Så nogle havregryn. Jeg skal købe noget sukker. Du så det her løbetopper. Om hovedet, der er noget sukker. Der er noget sukker tilbage der. Så jeg skal lige købe den, men det bruger jeg ikke så meget af mere. Fordi jeg prøver ikke, drikker ikke kaffe, så på kaffe, så bruger jeg sådan 2-3 skefulde sukker hver kop kaffe. Hvis man drikker 15 kopper kaffe om dagen, så bruger man så 20-30 skefulde sukker, så hver dag. Men altså, det har jeg ikke fået mig til at og blive tynd og slank, fordi jeg droppede sukker. Jeg bruger altså heller ikke sukker til kaffe, og heller ikke smør på mit brød. Og remoulade, men det har jeg ikke fået mig til at tabe mig vigtigere. Men så i stedet for, at jeg er 130, så er jeg så kun 120. Så må stoppe det der slik, der er gang i. Det der slik og chips og sådan ting. Prøver du at med at spise så meget mad? Så det er svært, når man går rundt alene i lejlighed og smådeprimeret, og så heller ikke må spise mad der. Det er svært, men det bliver man så nødt til at gøre. Man kan ikke rende rundt i lejlighed alene flere år, og så bare spise alt for meget, så stiger ens vægt. Det er nok det, der er sket. Hov, skal bruge sukker. Det kommer til at lige tage noget tid, fordi der er hundredvis af bevægelser, jeg skal stå og lave hele tiden. Med mine hænder. Så det var ikke meningen at lave sådan kæmpe langt, men jeg skal også nødt til at gøre det her også en del af mit liv. Og nu har jeg så købt det mælk for at gøre det her. I stedet for lige at bælte, så skal jeg stå og lave 400 bevægelser for at gøre det her. Nå, nu har vi skulle lige putte noget mælk på først. Så lad os gemme en chat til i morgen. Den skal drikkes i morgen, den her. Og der er så kun 2 dage, når man er åbnet. 2-3 dage op og holde. Man kan også sætte sådan en, jeg har sådan en klemme på. Man kan sætte sådan en klemme på også. Sådan der. Så er mælken lukket. Det eneste jeg bruger mit sukker på, det er på den havregryn. Så er det pludselig smag, og der kan godt spise müsli med nødder og rosiner. Det er sådan lidt sødt,
Og så plus lidt sukker på. Men altså mysli koster den 50-60 kroner for en pose i posen, så jeg så ikke købt den. Så må lige nøjes med det, som mit der er mysli her. Ej, jeg giver ikke 60 kroner med for, men det bliver jeg så nødt til at gøre. Hvis du skal have mysli, bliver jeg nødt til at give 60 kroner fra. Er der så nærmest kun 400 gram, eller 700 gram, eller så? Så er der ikke, så er der ikke en kilo på, så er der kun 700 gram, eller så? Jeg skal lige se, hvad Lidl har af sådan noget mysli-agtigt, noget med noget nødder og rosiner. Ellers kan man bare købe nogle rosiner selv. Jeg køber billig havregryn, og så bare rosiner på. Altså, der er jo andet end rosiner og mysli. Der er også nogle tørrede bananstykker og nødder og alt muligt. Så jeg skal lave bare mad i morgen. Okay. Men på vej ned mod 20 grader nærmest er super godt. 21 nu. Så vi kan få temperaturen ned på 20. Altså, jeg kan ikke spise det her på 30 sekunder og sådan noget. Jeg skal have tid til at tygge det lidt smule også. Det er derfor, det tager så lang tid for mig at se det der Star Trek, fordi jeg skal også gøre sådan nogle ting.